Okay, James. Den her mission er extremely farlig. Vi er nødt til at holde godt sammen. Der er nogle terrorister i det her område, i det her boligkvarter. Vi er nødt til at bruge walkie-talkie og våben. Virker din walkie-talkie? Okay. Vi vil se lige, om de virker. Hallo, James. Okay, det gjorde de. Er du klar? Det her kan blive rigtig farligt. Okay, go! James, hvor er du? James? Jeg vidste ikke, du brugte paryk. Er det hans? Jeg må lige høre. Hallo. Det er hans. Jeg må finde ham. Nej. No. James, but we are the same Chicago. Move. Fine. Så er der afsted til Chicago.